på Kalle har nyfundet sko på. Han har fået sko på. Så vi efter 150 strapkampe. Er du dum eller hvad? Så jeg hører den sang lige nu. Er du dum eller hvad? Er du dum eller hvad? Er du dum eller hvad? Nej, jeg har ikke lyd på. Er du musik på? Er du dum eller hvad? Det er der bare en spisen lige, at du synger den, så hører jeg den på. Okay, bro, hvorfor tror du? Tænk. Jeg ved godt, den er på fisen, men... Nej, det er ikke nej. Du sagde sådan... Ja, du sagde sådan... sådan noget fede sko på, eller sådan noget shit. Nej. Jeg lover, hvad du gjorde. Sagde han ikke, kan du tage ligesom et... hvor meget fede sko på. Det er en del af sangen. Kan du sige, jeg fede sko på? Jeg lover dig, du sang noget af sangen. Hvad skulle jeg... Nej. Jeg kan ikke klippe af det.